Hej folkens. Ja, så var det endelig tid til, at der kom en video fra min kanal. Det er sådan 2 uger siden eller sådan noget. Måske 4. Jeg kan sgu ikke huske det. Men nu kommer der en video ud, og ja. Ja. Måske kommer der nys. Okay, jeg tror faktisk, at vi laver en afstemning. Vil I have coronavirus tilbage? Ja eller nej? Fordi så skal jeg nok finde et tidspunkt at lave den på. Hvis I ikke vil have den tilbage, så er det også fint nok. Men ellers så ved jeg ikke, hvad jeg finder på. Story mode. Hvis der er nogen, der har spurgt efter det, bare rolig. Vi gennemfører serien, men måske ikke med de forhold, tænkelige forhold, som I havde planlagt. Så ja, vi ses bare en anden gang. Husk like og subscribe og det der.